Det overraskede mig ved metoden, som vi lærer på forløbet, hvor enkelt det er at gå til. Imago-terapi handler om at skabe den her kontakt til det andet vigtigste menneske, vi har valgt at leve sammen med. Det er jo en helt specifik metode, drejebog for, hvordan vi som mennesker og i særdeleshed som par kan komme i kontakt med hinanden. Og det kan faciliteres sådan der med den metode, vi lærer her. Det har jeg ikke oplevet lignende med andre metoder. Det fede er helt sikkert at mærke, hvordan vi på tværs af professioner, alder, køn kan finde fælles leje på det her med Imago, og hvor man føler sig enormt inkluderet og rummet som det menneske, man er. John han skaber jo et rum af enorm tryghed, og så er hans kapacitet jo bare enorm. Og det mærker man jo, fordi det er jo ikke kun i ord. Det er jo på en måde noget, der sådan risler af ham på en måde i hans sådan væsen og væren. Jeg oplever, at som underviser, så lever John i Imago. Det er så integreret i ham gennem så mange år, hvordan man spejler, hvordan man validerer, og hvordan man gør andre folk trygge, når man taler med dem. Når jeg arbejder med par terapeutisk, så er det med Imago-metoden. Og det er det her med at bruge den her enkle metode til i virkeligheden at skabe god kontakt mellem parterne, før vi begynder at tale om alt muligt andet. Nogle af de værktøjer, du får med herfra, det er blandt andet en validerende tilgang, en udvidet empati og forståelse, aktiv lytning. Hvordan spejler du intentionerne, der ligger i mennesker? Hvordan spejler du dem, om det så bare er sig på indersiden, eller du gør det helt verbalt? Jeg vil helt klart anbefale uddannelsen som Imago-parterapeut. Det er virkelig en måde at helt specifikt, helt konkret at træne parrets kommunikation på, som er det, de fleste par virkelig længes efter at kunne, og det de fleste par virkelig bøvler med. Så jeg vil virkelig anbefale den her uddannelse. Det er altså 120 millioner %. Ja.